Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Bleach, og det gør vi sammen med Billy, langt siden hun har været med. Hende har vi savnet. Og det er sådan en game mode, det har været der mange, altså lige sådan, da jeg startede med at spille Fortnite i sæson 3 i chapter 1. Og det er sådan noget, hvor at stormen er hurtigere, så alle spillene det generelt, de er bare meget kortere, hvilket er fedt. Det er lidt mere fast pace, der sker noget hele tiden. Det de så ændrer den her gang, det ved jeg ikke om det var sidste gang, det er at der er redeploy. Og man løber hurtigere med sin pick i hånden. Jeg tror, det er det. Og så er det egentlig bare normalt Fortnite. Så det er et ret grinerende game mode. Det spiller som en dag. Der er også kommet nogle nye challenges. Jeg har klaret lidt af dem. Vi gik ikke sådan rigtig efter dem. Man kan se, jeg kom stage 3 i dem her. Dem af dem har jeg ikke været i gang med. Jeg ikke ved at fange fisk overhovedet. Selvom det forstår jeg ikke. Det har jeg da gjort. Jeg har da fanget 2 fisk i hvert fald ved jer. Hvorfor er det, han ikke talt med? Nå, det ved jeg ikke. Men den her, der er ikke nogen helikopter i det game mode her. Så den kunne vi ikke lige klare. Men det kan jeg klare i teamrum. Og det kan jeg ikke engang, der er helikopter. Det skal nok blive klaret på et eller andet tidspunkt. Jeg har det med at flyve ind i hovedet på folk med en helikopter alligevel. Så det skal nok kunne lade sig gøre. Yes. Det er sjældent, jeg siger det her. Fordi jeg er jo selv out hele tiden. Men kæmpe, hvad vil det, jeg vil prøve at sige. Hashtag reklame for mig selv. Det er, at nu er der nok også så langt, ikke så langt til en ny sæson. Der er lige et par uger. Hvis I skal købe ballpass næste sæson, eller bare generelt købe noget i shoppen, så må jeg godt bruge min kode. Det er kode KØNNE. Igen, hashtag reklame. Fordi det skal man jo sige. Hvad er der egentlig i shoppen i dag? Det er bare noget Marvel-tingling. Ja, kæmpe shop. Nå. Yes, lad os bare komme i gang. Har du fået The Flash-version, fordi at de spiller Blitz eller hvad? Det var lige... du kalder lidt for en flash. Jo, men hun har et lyn på maven, eller på skide godt, på brystet. Ja, nemlig. Ja, yeah. Jeg kunne nok finde på noget mere kreativt, men det går virkelig. Det med shotguns, damage med common weapons. Common er det. Det må være grå våben. Common? Common. Det der er grøn. Er det ikke uncommon? Er det ikke blå? Det er rare. Er det ikke lilla? Det er epic. Okay. Skide godt. Nej, men. Som jeg selvfølgelig ikke kan ramme, fordi jeg lander blod sammen med en masse andre, tror jeg. Man løber også hurtigere. Ja, jeg lægger for meget til, at jeg kan finde ud af, hvad der sker. Hvor er det? Jeg har en der. Han har en shotgun ned under mig. Og jeg lægger, jeg skal lige ind i min shotgun. Kommer. Fuck epic. Hello. Nice. Wait, er det redeploy, eller er det... Nå, oh, det er redeploy, what the fuck? Okay. Hvad, kommer folk igen så? Altså sådan, det er... Nå, jeg tror det er min respawn. Nej. Du kan redeploy, din guider. Jeg går i ring omkring en her. Fuck, ah! Sådan! Holy shit. Det er så, jeg kan trace folk, de løber godt hurtigt. Der er mere end en af dem, ikke? Jeg var ikke med her. Nej, ja. Jeg kom til at redeploy. Okay, folk de løber lidt små hurtigt. Man har sin pickaxe i hånden, når man løber hurtigt. Jeg føler sig ikke at løbe hurtigt, nej. Men det er noget, jeg havde sådan godt i hånden. Jamen, det her var fast. Fast as fuck boy. Vi kan lige prøve at teste lobbyen. Ja, jeg synes, man er... Hvad med sådan en by? Ja, man er hurtig, når man er pickaxe. Dem jeg har stået på, de var fast. Ja, hvis man er pickaxe i hånden, så er du hurtigere. Okay, den skade for en. Ah, okay, men... Hvad der? Hørte jeg lige? Nej, jeg hørte på noget bygget. Okay. Der er en foran mig, over der mod dig, over derovre, som hedder Vest. Skide godt. Ah! Han tabbede meget godt. Get fucked, kid. Bitch. Ej, det ja. Kast mig. Nå, vi, hvis du kun tænker for en, så... Jo, for mig er det. Ja, det er godt, også. Åbn det nu. Det kan også være, det bare falder ned automatisk. Det tror jeg, fordi den havde jo ballongen på, den falder ned. Ja, det er rigtigt. Nå, okay, så det er fast as fuck airdrops. Fast as fuck airdrops. Han farmer også hurtigere i det her, føler jeg. Jeg har ingen skid mats. Wow. Nå. Du rammer weak points, jeg tror, du farmer lidt hurtigere, end du plejer. Ja, den er bare... Okay, den styrter bare ned der op der. Okay. Wow, men for mange mats. Ja. Der er 2 tilbage. What the fuck? Okay, en er derovre. Det er en big pump. Jeg har stadig en grå pump. Den der big pump. Den... Jeg har en grøn. Jeg skyder ham den anden på. Robotter. Nej, what? Nej, der er en mere.
Wait, han har lige rebootet for fan da. Du nej, han har været for 44 også, han har rebootet. Han crack. Han kom til at gå ind i solen, det der med. Han nok. Bebebebebe. Fuck, den er hurtig, mand. Oh, nice. Var det en no-scope? Ej, okay, jeg troede lige. Det var tegn. Okay. Åh, Mike, der er sådan noget. Unibeam. Hvor meget skader den i det her? Det kan jeg selvfølgelig ikke teste, for der er ikke noget ramme. Jeg håber meget, at den bare skader 90. Faster, glide, man reloader faster. Faster, hurtigere, yes. What? Det har jeg ikke lagt mærke til. Der er en sniper her, det skal lige testes. Ah, okay, så hurtigt går det ikke med sniper, men... Det går måske lidt hurtigere. Jeg ved ikke sammen med noget. Han sidder lige... Dreberen, dreberen! Hvad fanden, hej! Okay. Det var ikke en af jer. Det var en shockwave. Wait. Jeg skubber ham væk. Sniped. Nå, der er party assist på alle de nye challenges. Det glemmer jeg altid. Okay, der, kan du lige gå op? Så går man lige meget en tjeneste. Nu kaster jeg en benzindunk, okay? Ja. Og så skal du vist skyde den, inden den rammer jorden. Okay. Jeg ved ikke, hvordan sådan I blev kastet. Jeg har en fucking... Jeg har en SMG, Okay. Det er lidt bedre end en boost. Vi prøver igen. Det er forkert knap. Vi prøver lige igen. Det går lidt på. Det er sgu da svært at ramme sådan en. Hvordan det er? Hvordan? Er der flere rifts? Nej. Oh my god. Jeg tror måske, den også skadede 100 på dig, den der. Gjorde den det? Jeg kan ikke. Det går godt, at de er lige så broken i det her. Det tror jeg ikke, fordi jeg må lige at skyde mig lidt. Det må vi lige teste. Ej, den skadede 160. Au, en oven på bygningen. Det kan vi ikke. Nu kan jeg prøve her. Ja, det har jeg set bedre dage, det har der. Det skal vi skyde til mig. Jeg er den søde i det her forhold. I det forhold? Ja, men vi er kærester. Nå. Hvis du ikke giver mig. Okay, de laser kraftedeme meget. Ja, det gjorde de godt nok. Holy shit. En axolotl, der er cracked. En axolotl, der er nød. Der er en axolotl. Nød, han er nød. Han er nød. Jeg fanger ham der. Jeg tror, jeg fanger ham. Pikachu. Jeg fanger ham. Jeg er god til at fange. Au, du brokker mig. Han er hvid. Han hoppede. Ham det. Lame. Det er jo sådan et borsen. Der er lame om salt. Åbenbart, ja. Jeg har bare ikke fået nogen af dem endnu. Into the bush. Si. Hvad skal jeg gøre? Jeg kommer lige væk. Skjold. Det har de begge to. Det er ikke fedt. Jeg løber. Okay, jeg ved ikke, om jeg kommer ind her. Det er lidt spændende. Der er også en der på dig. Løb! Fuck. Danser lige en lille tur. Yeah. Ja. Ja, jeg har også bootbomb, men de har bare zonen der med, så kan de bygge igen. Så. Don't do it! Der er ikke noget mat. Nej, da. Han døde i stormen, men... Slå træerne! Jeg dodger, det er The Matrix. Hvad fanden sker der? Slå træerne! Spølved! Ja, det gør jeg herovre. Hvordan bliver jeg ramt af nogen dem der? Det ved jeg heller ikke. Skønne til at slippe rundt op herude i zonen. Lige vi skal være med at mobbe mig. Hvis I vidste den journey, jeg er ude på. Træ. Okay, fuck it.
Godt. Get it. Nej! Ja, han havde lavet lidt mere stack end mig. Ja. Jeg er stadig på ned over, jeg ikke døde af de der robotter. Det er sådan en sejr i sig selv, synes jeg. Ja. Kæft en Neo. Han er Iron Man. Det er lige det sidste game. Jeg har været træt. Ej, døde han. Okay. Fortjent. Hej. Der var lige en til på den her. Ah, fuck! Hej. Hvordan? Det var aller sidste skud. Der var lidt, der havde lidt hurtigt med en dør. Nå, ja, det har man nogle gange. Dørspladser. Ja, lidt. Det var en sløbfisk. Og en hopflopper. Jeg hedder hopflopperen. Der lander en på. Hun har ikke mere skjorte. Okay. Jeg kan blive fast. Jeg er også fast nu. Fast. She's never gonna see me coming. Fabulous. Edward. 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 Nå. Jamen ikke. Jeg giver dig ind, er du klar? Ja. Godt. Hvor er det henne? Det er ikke den ene, og den anden. Men du lige sagde, jeg gættede ind. Hvor er den? Jo, en der er en. Crack. Han død. Nice. Der er to tilbage. Så er der en udenfor igen. Pip. Det er også. Pip. Pip. En, der bare skal op. Som bare skal ud i zonen også. Det er lidt spændende det her. Det ved jeg ikke helt, hvor meget jeg er, hvor glad jeg er for den. Føde den ikke. Fuck. Jeg håber, du har ham. Sådan! Ja, det er zonen, jeg har ham! Jeg prøver så at kunne lige op. Det fungerede ikke. Somehow... Jeg har lidt skidt der. Okay. Nej. Og han har flopper sammen den ene. Det var godt, han ikke begyndte at øde dem. Hvorfor burde han ikke æde dem? Hvorfor burde han have fejl? Det var ikke dumt. Mange flopper sad han. Okay, kun én. Okay, så er det måske derfor. Det er altså et intense game mode. Det går med skole. I like it a lot.